Ja, så starter vi med demokrati. Er der nogen, der vil starte? Nå, så tager vi Emilie. Ja. Vi synes, at demokrati er godt, at vi har det, fordi så kan føle man sig sådan fri, og alle de kan have indflydelse, sådan, altså, de har sådan en mindre, altså de kan sige deres mening, og de har sådan en begrænset magt, kan man sige. Ja, Josefine? Jeg tror, at det er vigtigt, at alle har en smule magt, fordi ellers kan man nemt, hvis der kun er en, der har magt, kan man nemt komme til at føle sig sådan undertrykt, og så kan man senere hen blive helt magtsyg og egoistisk, og hele tiden tænke på, at andre skal have noget magt og sådan, ja. Er der nogen, der har noget diktatur, de vil starte med? Ja, Papsø. Vi synes, at diktatur det var godt, fordi så får man et godt fællesskab, og der er ikke nogen, der føler sig udenfor. Ja, godt. Jeg tror, det Josefine sagde, at hvis ellers bare der er en leder, som kan finde ud af at se fra folkets syn også, og alt menneske, så bliver det ikke noget problem, at der er enevælde, fordi at der er en leder, som godt kan se det fra andre end sin egen perspektiv. Ja, Josefine. I starten kan lederen sagtens sige, at han ser det, vil gøre det, der er bedst for folket, men på længere sigt tror jeg helt sikkert, at han kommer til at blive sådan lidt magtsyg og mere rehaneragtig. Arnes, har du noget? Jeg synes, at ligesom, alt det er blevet sagt. Du må gerne gentage, hvad der er blevet sagt på din egen måde. Ja, men jeg synes også, at demokrati det er godt, vi synes, fordi så er ligesom alle folk, de er ligesom med til at bestemme og kan stemme over ting, som ytrer sig af. Ja. Synes I det, må jeg lige komme med et indspark? Yes. Synes I, det er fint, at alle kan ytre sig, så sådan alle kan udtrykke deres mening? Kan I huske Mohammed-sagen, der var for nogle år siden? Ja. Hvor der var nogen nede i Mellemøsten, for eksempel, der blev rimelig sure på Danmark. Synes I, det er okay, at alle bare må sige, hvad de har lyst til? Eller tegne, hvad de har lyst til? Ikke når det er religion. Arnes. Okay. Ja, er der grænser for det? Hvor langt man må gå, selvom man må ytre sig? Ja, Peter. Han gik vel over det, altså han gik jo over i det religiøse. Altså han gik ligesom over en grænse inden for det der. Gode kur. Ja. August. Men det står vel også i vores i grundloven, at man jo godt ytrer sig, så længe det ikke er racistiske udtalelser. Så er det tilladt. Ja, men hvad var det så, der gjorde, at de blev så sure? Fordi at han gik over en eller anden grænse i hvert fald. Ja, det var fordi, at det var noget, der betød meget for dem, som han lige pludselig gjorde grin med. Det kunne de ikke se det sjove i. Så. Synes de, det er okay? Og Og så vil jeg lige, så skal I se det ud fra et diktatorisk synspunkt. Hvis nu at I ikke synes, det er okay at for eksempel at kritisere religion, hvad er så mulighederne i et diktatur? Hvad kan I gøre? Vores leder til at kritisere religionen for os. Jeg det ikke. Hvad kan en leder, hvis I ikke synes, det er i orden? Altså i et demokrati, der kan jo gøre, hvad der passer ham. I et diktatur, hvad kan man gøre? Hvis nogen siger noget, som man ikke synes om. Som leder. Som lederen ikke synes om? Eller Ja, som lederen ikke synes om. Så bliver du slået ihjel. Hvis du går rundt og siger i nogle af de der diktatoriske lande, at du... jamen, lad os tage religion. Hvis du ikke tror, der er nogle lande, hvor man ikke selv må bestemme, hvad man vil tro på religionsfrihed, der bliver man jo slået ihjel. Det er der set eksempler på, hvis du tror på andet, eller hvis du kommer med nogle udtalelser om dine ledere, som er dårlige. Diktatur er bare en rigtig god ting. Det burde vi indføre i Danmark. Det er skide godt. Det skal være noget med på. Det er meget, det samler folket og giver sådan en stærk fællesskabsfølelse. Er der nogen, der har noget at sige til det heroverfra? I forhold til religion, eller Ja, i forhold til, hvad han siger, at det er godt. Og ja, hvad siger du? Jeg vil sige, at der er næsten ingen lande, hvor der er diktatur over det samme.
går sådan særlig positivt. Jo, det er virkelig positivt. Ja, hvorfor gør det ikke det? Altså for eksempel alle lande nede i Mellemøsten med det arabiske forår, det er jo næsten på grund af diktatur det hele, at de er af med lederen der. Og det er det, der fører til borgerkrig i de lande. Ja. Mange af dem der. August? Hvis vi førte hård diktatur over hele verden, så kunne vi også stoppe udtalelserne om overbefolkning. Fordi så vil folk dø. Ja, der er jo slet ikke kommet så mange mennesker på jorden. Så vi simpelthen bliver udryddet hen ad vejen. Så kan Kina også stoppe deres etbarnspolitik, så de får lov til at have mere end et barn. Det vil de sikkert også synes godt om. Så Nogen der har er noget mange at... positive ting. Vi vil ikke have alle de miljøproblemer, vi har. Så noget som valgsæder vil slet ikke blive nødvendigt at producere. Ministerbilerne skulle ikke køre for rent det hele. Ja. Vi vil hverken have overbefolkning eller CO2-udslip. Ja, Simon, hvad sagde du? Vi sparer en masse penge på tv-rettigheder også, og alt muligt. Det er man ikke fuldstændig ligeligt med. Der skal slet ikke være så mange forskellige aviser. Bare én avis, det er nok. Til at fortælle det, der er godt. Ja. Har I noget at sige til det? Emilie? Ja, vi vandt. Det skal vi noget. 1-0. Ja. Altså, jeg vil hellere bruge lidt flere penge på valgsedler og sådan noget, og så sørge for, at alle mennesker har det godt. Ja, nu. Ja, Jeg har fået ordet derovre. Se. Og så sørge for, at alle mennesker har det godt, og at de kan sådan udvikle sig ved at have mulighed for at ytre sig om det, de har lyst til, og stemme på det, de har lyst til. Ja. August. Hver gang der bliver lavet valgsedler, så er I med til at fælde regnskov. Altså, der har man at sige til det. Det er dyrearter, som kun lever i regnskov, der går til ved det. Det er ikke i orden for nogen. Ja. Dyrebetændelige. Tobias. Ja, det er træer, der fælder, alt det skov, du fælder, det skal du jo plante til dobbelt af, hvad du har fældet. Skal man ikke? Det er ikke i alle lande. Det bestemmer diktator. Sådan er det i Danmark. Hvad? Ja, der er ikke regnskov. Nej, regnskov i Danmark. Så fælder vi det noget andet skov, og så planter vi igen. Det er kun regnskov, der kan bruges til. Ja, til valgsedler. Og så er det til. Det er det eneste. Jeg synes, at du skulle stoppe med. Hvad sagde du, Kasper? Jo. Ja. Det er ikke så meget det, du siger, som du gerne sige det alligevel. Det er bare, at nu tager det en drejning fra det seriøse over alle mulige andre. Det er en god, det er meget relevant og konstruktivt, vil jeg sige. Jeg kan godt tænke mig at høre over fra dem, der snakker om diktatur. Måske nogen, der ikke har snakket så meget. Hvad snakker I om i grupperne, sådan, som ikke er blevet sagt? Måske er der noget, som er blevet udeladt her, fordi at det sådan bliver sådan noget højderåberi. Ja, jeg mener, hvis man har diktatur, så har man ligesom en person, som er en ideel person, som man sådan kan se op til, som man kan indrette sig efter. Sådan skal man leve sit liv. Sådan skal man være. Jamen, er det godt for mennesket, at de har noget, de skal? Altså, de skal jo gøre det, han siger. Det synes jeg, vi så behøver vi ikke alt det der valg, som man bliver uenige om en masse ting, og så går galt. Ja. God pointe. Eva, hvad har du at sige til det, han sagde? At alle har jo brug for magt på noget, og hvis der er en, der har al magten, så kan man godt blive for syg i hovedet og have mere magt og mere magt. Ja. Ja. Ida. Altså selvom at Hitler har været der, så behøver det ikke at være noget dårligt, at der er en diktator. Han behøver ikke at være ligesom syg i hovedet, og han skal være en ideal person, som folk skal optage. Ja. Magnus? Hvis man har en diktator, så slipper man også for sådan nogle sure folk, hvis du for eksempel går ind og stemmer på en vis person til valget, og så han ikke bliver valgt ind, så kan folk jo godt blive rigtig sure. Ja. Tobias? Men her der er det jo, i diktatur der er det jo kun én person, der bestemmer, og så er der jo endnu flere, der vil blive sure jo. Altså der er jo lige så mange, der vil blive sure, når der er én person, der bestemmer. Alt det der, du selv siger. Ja, I kan også have en måde, sådan der.
August. Hvis du har en dårlig leder, så ja, så vil der komme flere, der vil være sure. Hvis du har en dårlig leder, ja, så vil der være flere, der vil være sure over den person. Hvad så en god leder? Hvad skal en god leder gøre? En god leder. Eller hvad skal en? Nævn en god diktator. Det kunne være, der ikke har været nogen gode, men vi vil gerne, at de får en god. Nej, det kan I sige. Sådan starter det også. Du har forklaret, hvordan er en god diktator. Ja, det er sådan en person, som jeg har sagt. Langt hen ad vejen var Hitler også en god diktator. Ja, men hvordan er han? Det endes med, at det er langt ud af vejen. Nu tager de sidste... Fint, vi tager det væk. Det er vigtigst, hvordan det ender. Ja, vi står lige her. Fint. En god Godt, Simon. synes jeg er en, som kan rumme sådan, forskellige... Mangfoldighed. Ja, altså en, som måske også sådan bygger lidt til dem, og sådan at få alle med. Ja. Super godt. Må jeg lige sige noget til det, fordi at, der er sådan... Diktator behøver ikke at være en ond en. Altså en diktator kan også være en, der vil folket det bedste. Sådan er det jo ofte, det starter. Jeg siger bare, at det kunne godt være det. Hvorfor? Fordi man får så meget magt, og bliver syg i hovedet af det. Det er der mange eksempler på. Jeg er totalt enig med Stine der. Du har selv forstået det, der vi... Jeg tror, det er meget vigtigt, at der er en rollemodel for et samfund. Ligesom at hvis der er sådan noget, hvad hedder det? Det er der ikke diktatur. Demokrati, jeg kunne ikke lide. Ja, demokrati, så er der mange religioner, så har man nogle andre forbilleder. Jeg tror, i et diktatur, så kan man have en, hvis der er en meget magtfuld mand, og en, der kan finde ud af at styre et land, og gøre det ordentligt, og kan tænke på folket og sådan noget. Så tror jeg, det er godt at have en rollemodel, som man også skal se op til. Så bliver det en slags religion, fællesskab på den måde. Ja. Jeg synes. Altså, jeg er egentlig enig i, at det er vigtigt at have rollemodeller og sådan noget, men jeg tror også, det er vigtigt at selv at kunne vælge sin rollemodel. Altså, at man har flere muligheder, fordi vi alle sammen er forskellige. Og vi mener ikke alle sammen det samme, og vi ser ikke alle sammen helt ud, og ja. God pointe. Bedre end at sige, at det findes ikke, som du sagde før, eller at det kan ikke ske. Godt. Ja, August. Hvad vil der ske, hvis vi fjerner demokrati, og så bare fik, vores dronning fik alt mange? Tror hun vil blive syg? Undskyld. Hvem sagde det undskyld? Vores dronning. Nå, ja, dronning. Vores dronning. Fordi du sagde, at magt ikke gør folk syge. At det man vil blive syg hurtigt til sidst. Så tror jeg stadig, at... Alle mennesker, simpelthen. Ja. Jeg tror ikke, der findes nogen, der ligesom kan råbe og have så meget magt. Nej, det tror jeg ikke. Jeg tror, man bliver syg i hovedet til sidst. Man vil bare have mere og mere magt. Man vil bare... Man kan godt starte med at være et godt menneske, som vil det godt for alle, men det kan man jo ikke. Man kan jo ikke gøre det godt for alle mennesker i verden, fordi alle ikke mener det samme, og alle ikke har de samme behov, og alle ikke er ens. Så kan man gøre det godt for størstedelen. Så kan man gøre det godt for sig selv. Eller for størstedelen af befolkningen. Selvom alle ikke har den samme holdning, det vil man heller ikke have i demokrati. Jeg tror, man bliver sindssygt til sidst. Det er bare min mening. Ja. Er der nogen, der har noget at tilføje? Ja. Jeg tror, det er vigtigt, at man sådan selv bestemmer, hvilke veje man går, og der ikke bare er en, der viser vejen for en altid, og som man selv. Så man er lidt mere selvstyret. Ja. Nu har vi jo en hel masse forskellige, man kan tro på. Hvis vi lavede det til hvis vi lavede en stor religion, som alle kunne ligesom ind over personer, så ville der ikke være alle de religionskrig. Tror du på, at man kan det? Det tror jeg på, man kan. Når I har snakket om, at der er så mange, der er forskellige, man har forskellige behov, og man mener, ja, alle mennesker mener. Du kan godt gøre noget, der er godt for alle. Ja. Må jeg lige tilføje til det? Ja, tager vi Tobias også. Ja. Jeg vil gerne lige have noget at skyde på. Ja, men du må vælge. Ja, så er det fint, så kom med det. Okay, jeg vil godt lige sige, at jeg tror, det der med religion, det er noget, man vokser op med. Og noget, der er sådan vaner og ritualer og sådan noget forskelligt, som man har hele livet. Vaner kan du godt få ind af. Og hvis man så kan forændre det, sådan at folk får et fælles synspunkt på tilværelsen og på
på den måde, man skal være mangfoldig, og man kan godt i et diktatur selv kunne vælge sin egen vej og sådan noget. Og gå de veje i ens eget liv, man gerne vil. Det tror jeg også, det er sådan. Ja. Har du noget der? Ja. Altså, jeg tror aldrig nogensinde, du vil kunne lave én religion, og så vil alle sammen tro på det samme. Fordi, altså, det vil jo aldrig nogensinde kunne lade sig gøre, fordi at der er jo, for eksempel os to, vi mener sikkert ikke det samme. Det er mig og Arne. Vi har 2 forskellige religioner. Altså, han har nogle ting, han skal gøre, og jeg har nogle ting. Og det går igennem flere generationer, og det har da gået fint der, så nu skal man til at lave én religion. Det har jo ikke gået fint. Det har det da. Næsten alle krige er på grund af religion. Ja, og på grund af diktatur. Men det... Nej. Ja. Krige er jo ikke noget på grund af diktatur. Nej, det behøver ikke være, men den største del er det jo, fordi de vil have så meget magt. Der er jo ikke krig, fordi man har meget magt. Nej, det er jo fordi, de vil have mere magt. Det tror jeg ikke. Jeg tror, der har været noget, Vi har lige 2. Der har måske været en konge for lang tid siden, som har siddet og så vil udvide sit land, ja. Og så har på den måde vil udvide, og så går krig med et andet land, fordi at man udvider sit eget land. Jo, men det kan, men det kan man jo sagtens gøre, selvom det ikke er diktatur. Ja. 2 minutter tilbage, hvis der er nogen, der lige vil komme med... Hvad kan du forklare det, du sagde der? Jamen, det var jo Jugoslavien, de havde Tito, som ligesom holdt, altså han holdt mennesker lige med religioner, og så han døde, så ville kristne, de ville for eksempel, de ville have det hele, de ville have magten. Og det er noget, som ved, at man kommer i krig. Han var god religion til at have magten. Det var også på grund af religion. Det var også fordi, han ville have mere magt. Det var fordi, han ville lave det til et stort Serbien, hvor at Serbien havde magten. Det ville også kunne ske, hvis der var flere, der havde magten. At man ville samle det hele. Det er jo på grund af religionen, det bliver støttet op. Ja, men for eksempel Hitler, han startede jo også krig, fordi at han havde planer om, at han ville have hele Europa som det skulle være et stort Europa, eller sådan. Han skulle have det magten over det. Jeg synes jo meget, at den neutrale holdning tipper lidt til den ene side. Det er måske bare mig, der sidder med den fornemmelse. Nå, er der nogen, der ikke har været på banen, som kunne tænke sig at sige noget? Det kunne jeg godt tænke mig at høre. Det er alt er tilladt, der er ikke noget, der er forkert. August, så. Ja, så er det August. Perto, du siger, at der er også krige, der bliver startet. Der er mange krige, der bliver startet på grund af diktatur. Største del. Men Hitler, en af de ting, der også startede krigen, det var fordi han var imod for eksempel jøder, som var anderledes. Det er jo religion også. Så noget af krigen blev også startet på grund af religion der. Ja, det er fordi én person hader én religion. Han var selv ude. Langt ude, der var han selv ude. Ja, det er rigtigt. Han var så sygt langt ude, så det... Så det er jo man ved alle selv, det kan man ikke sige. Ja. Nå, jeg synes, vi stopper her. I skal jo ikke nødvendigvis være enige, selvom jeg tror, I på mange punkter er enige. Det er jo pisse svært at argumentere for noget, man egentlig selv er imod. Det er dødsvært. Man skal finde alle de ting, som... Ja, det er dødsvært. Vi er nødt til at tage sådan nogle sygt magtige ting. Men det er lige så meget for... Jeg gjorde lige så meget for, at I skulle provokere herover til at blive bedre til at argumentere. Og hver gang I sagde noget fornuftigt, når det ikke blev sådan noget råberi, så var der faktisk mange gode input. Og det jeg sagde til dig, det var, at den ene gang, der blev du sådan, det kan ikke ske, sagde du bare. Men da du så formulerede det ordentligt, så var din pointe rigtig god. Altså, men det er svært at skulle argumentere for det, når man egentlig bare mener, at det kan jo ikke ske. Ja, jeg ved det godt. Men forstår du, hvad jeg mener? Når debatten bare bliver sådan noget... Men der kommer rigtig mange gode pointer og mange gode argumenter, når I først sådan tog jer tid til at argumentere for det, og ikke bare... Simon, tak for super ordstyrearbejde. Det var rigtig fint. Jeg kan godt forstå herover, at det var meget kunstigt for jer at sådan skulle argumentere for noget, I ikke synes om. Det er dødsvært. Og I skal jo selvfølgelig heller ikke gå ud og sige nu, at diktatur er godt. Det synes jeg heller ikke. Men det er lige så meget for at få forskellige ting i spil, og måske sådan være
mere skarp i sin argumentation, for nogle gange så kan det måske virke at se tingene fra den anden side. Er der nogen kommentar til, hvordan det var? August? Tøffel, du skal have ros for at være så neutral i starten. Det var helt vildt. At du har været med derovre, og egentlig har været klar til at skulle argumentere for det demokrati. Og så sidder der og er så neutral, som du var i starten. Det blev så... Det var en rigtig god start, du havde. Det var største del. Ligesom Hitler. Det var... Synes I, det var godt at have en ordstyre frem for det første, hvor... Med vistleder. Ja, vistleder, det fungerede også. Det er bedre at have vistleder til. Det er bedre at vistleder. Det var til hver en tid vælge vistleder fra. Til hver en tid. Det vil I hellere, end at have en ordstyre? Nej, okay. Jeg synes, det var fint. Det var fint. Men så skulle han nok bare ikke lige have været med over demokrati. Nej, det er måske rigtigt. Det var så en fejl, jeg lavede. Men det er okay som ordstyre også at have en smule holdninger, faktisk. Det er okay. Men du skal være mest neutral. Det har du ret i. Er der andre kommentarer til, hvordan det var? Synes I, det var bedre at sidde sådan her, eller synes I, det var bedre at sidde i grupperne som før? Hvad synes I? Det er rigtig god. Ja? Jeg synes, det var fint at sidde sådan her, fordi Ja. så blev der ikke snakket. Altså, så var det ligesom mere styr på. Ja. Det er også godt at... Det Det vil være sjovt, når der er debat eller sådan, når der... Ja, end når man bare sidder i gruppen og skal have det samme mening. Mm. Hvad med at sådan sidde over for hinanden, det hjælper også, det gør det ikke det? Nu skal jeg ikke smide ord i munden på jer, men man kan se hinanden, når man debatterer, det er vel også okay. Jeg tror, der var flere, der fik sagt deres mening ved at sidde i grupper. Mm. Fordi så var der sådan flere steder. Ja. Mindre grupper. Ja. Ja. Og flere, der får sagt. God pointe, rigtig god pointe. Jeg kunne jo godt tænke mig med det her blandt andet, at der var flere, der kom til ord, også når I diskuterede jer på klassen. Det er selvfølgelig noget, jeg godt kunne tænke mig, men det er ikke noget, man bare gør. Så skal man jo også føle, at man er dygtig til det, eller har lyst til det. Men det er en god pointe, det der med, at når man sidder i gruppen, så er der flere, der har kommet til ord. Det kan også være, at det virker lidt skræmmende, at der er kamera på, eller jeg står her, eller August, han er klog, eller hvad ved jeg. Altså. Det er Hvad var det for en grin, du kom med? Det er skræmmer. Det er meget skræmmer. Jeg kan føle ironi helt herovre. Du er verdens værste. Nu kunne jeg godt tænke mig, at der var nogle af jer, der meldte jer frivilligt til at blive interviewet omkring noget af det her. August, du melder dig? Selvfølgelig. Er der andre? Simon, du kunne også godt? Jeg kunne også godt tænke mig, hvis der var en, der måske ikke har sagt så meget i dag, som ville melde sig frivilligt. Der, igen, det bliver ikke brugt til noget det her, og det er ikke for at stemme nogen, men jeg kunne godt tænke mig at snakke med nogle lidt forskellige. Det er sådan lidt. Ellers så vælger jeg selv lige pludselig. Og der er som sagt, det sker ikke noget ved det. Det tager 5 minutter, og så er det det. Og det er ikke engang med kamera på, det er faktisk bare, jeg optager med min mobiltelefon. Så det vil jeg også gerne. Ja. 3. Så vil jeg godt tænke mig en sidste. Og det tror jeg måske bare, jeg vælger lige om lidt. Sammen med Vibeke. Og det er selvfølgelig tilladt at sige nej, hvis man ikke har lyst til det. Okay? Hvad er det? Nu må jeg vælge en gang. Hvis du vælger en eller anden, som ikke har sagt det, så er der stor sandsynlighed for, at personen vil sige nej. Tror du det? Det tror jeg ikke. Okay. Det finder vi ud af. Det finder vi ud af. Og så vil jeg lige her, fordi nu går jeg så ud og interviewer her når I skal snakke om noget planlægning, ikke? Ja. Hvis jeg kan logge, jeg ved ikke, om jeg skulle gøre det så frit her, måske skulle jeg bare kræve det, men det har lidt dårligt med, at der kun kommer en dag. At der er nogen, der har lyst til at skrive, ved I, hvad blogs er? Blogs? Er på nettet. Ja. Bare sådan nogle indlæg. Sådan nogle indlæg, ja. Et lille blogindlæg for dem, der har lyst til at sende til min e-mail. For det kunne være, at jeg kunne bruge det til noget til min opgave. Det behøver ikke, I må selv bestemme, hvor meget det fylder. Men det, om i dag? Om demokrati, eller det kan også være omkring det, I diskuterede senere, eller tidligere om flygtninge. Altså noget for bogen helst, så I også kan bruge det sådan, som en eller anden måde, I analyserer bogen på.
men hvor I selv har en holdning til det. Det er vigtigt, at I selv har en holdning. Altså det skal være jer, der er på spil. Men når I gør det, så er det en god idé lige at tænke på de ting, der står på de papirer her. For selvom det mest handler om mundtlighed, så handler det faktisk også om det, man skriver. Så I skal argumentere for et eller andet. Og nu skriver jeg lige min mailadresse op her. Er der nogen, der har lyst til at gøre det? I kan selv bestemme, om det skal tage 5 minutter eller en time. Det er lidt op til jer. Hvornår skal du have det? Altså? Det er 2 uger, 2 dage, 3 uger, en måned. Det er ikke så vigtigt. Jeg skal bare bruge det på et eller andet tidspunkt. 2 år. 2 år. Nej, Jeg tænker, det kunne være en god øvelse for jer. Altså, hvis jeg lige får en time, og ikke lige ved, hvad jeg skal lave, så Ja. lige tænke på det. Men det kunne være en god øvelse for jer, fordi det er faktisk vigtigt det her. Hvad siger du? Er det noget, vi får tid til at lave? Det kan jeg desværre ikke være med til at styre. Det må I snakke med Vibeke om. Jeg kunne jo faktisk i morgen, da vi har det her meget spredte program i morgen, og nogen gør et, og nogen gør noget andet. Der er faktisk god tid til, at man kan skrive. Og I kan jo bare tænke på, altså nogle af de ting, som I har diskuteret i dag, altså flygtninge, demokrati, diktatur. I kan sige flygtninge dengang ud fra bogen, I kan sige flygtninge i dag, hvor I kan komme ind og skrive jeres holdning og argumentere for det. Så det kan der, tror jeg fint, vi kan finde en time til i morgen. det kan godt være, at det var noget, du skulle overveje. Ja, kunne det ikke det? Jo, bestemt. Det synes jeg er en god idé. Så enten så er der nogen, der har meget travlt med andre opgaver i morgen. Jeg kan altså ikke lave mad faktisk for. Hvad siger du, Anders? Bare lige sådan, jeg kan overhovedet ikke lave mad, så madholdet det er ikke lige. Kan du ikke lave mad? Jo, Så noget. skal du da have lært. Jo, du kan lave. Jeg kan godt lave mad, men jeg vil ikke være stor. Du kan ikke. Jeg giver ikke, om det er spejlet. Jeg giver ikke. Det er helt klart det værste også til hjemme. Nu er jeg da fuldstændig ligeglad med, hvad du giver. Så skal jeg ikke. Han giver ikke. Er det sammen med de der madfolk der? Hvad siger du? Er det sammen med de der madfolk, eller er det Den der dame, vi skal at de skal lave det der mad i morgen?